Hvad så? Mr. Lekist her. Og velkommen til mit studie. Hvad synes jeg om det? Det er ikke super. Jeg har arbejdet lang tid på det her studie, og det er det min bløde seng. Og det er en helt nyt... det er ikke min bløde seng. Men det her, det er mit helt nye internet show, jeg vil lave på min YouTube-kanal fremover. Det kommer ind på alverdens alt muligt, og det handler specifikt om gaming. Generelt set mest Minecraft selvfølgelig, men generelt om gaming. Det vil komme ind på alle mulige emner, og det gælder emne til emne til emne til emne. Og denne gang her, der skal vi snakke om noget Minecraft-server. Vi skal snakke om, hvad I skal tænke på, hvis vi brænder for at få jeres egen Minecraft-server. Hvad det kræves, og om I kan gøre det. Fordi at, jeg vil ikke sige, at det er sådan noget, at det kan alle og enhver finde ud af. Fordi at, det kræver nogle ting, og jeg vil komme ind på det hele i den her video. Trust me. Jeg skal nok hjælpe jer. Men jeg skal lige, hvor man går til rette i den her seng. Hold op. Det er første gang, jeg skal lave mit helt eget internetshow. Det kører hver fredag. Og i dag, der optager jeg to videoer. En for torsdag, og en for fredag. Og det er den grund til. Det er fordi, at jeg vil starte det her torsdag, for at lige forklare, hvad det går ud på. Og måske få en seerbase. Og så fredag, der går det løs med det andet program. Og så fremover, der kommer der fredag, og fredag, og fredag. Er I med? Men lad os komme ind på det der med server. For hvordan skal jeg starte det her? For det er et rigtig stort emne. Jo, hvad med at starte med en baggrundsviden? Minecraft server er roden i alt Minecraft community. Det er det, der starter det. Det er det, der frembringer det. Og det er det, der skaber for folks kreative idéer ud i verden. Det har jeg læst, og det passer. Men der er bare det, at der er rigtig mange, der synes, jamen ved hvad, det er det rigtig fedt med en Minecraft server. Jeg vil da også gerne have min egen Minecraft server, hvorfor ikke? Og så tænker jeg, jamen selvfølgelig kan jeg det, men der er bare lige nogle ting, I skal vide, om I måske kan gøre først. Beklager, hvis jeg stammer i det, fordi det er et stort emne. Jeg bliver forvirret. Først og fremmest, så kræver de, at I har en god finansiering. Jeres økonomi, den skal være i orden, for Minecraft server er en dyr fornøjelse, det kan vi alle sammen blive enige om. Lad os sige, min Minecraft server koster 75 på server. Jeg betaler 150 for bag min server, og min TeamSpeak den koster 37. I mange server skal en TeamSpeak få en et godt community, det vil jeg komme ind på senere. Og så skal I betale til Bycraft, for hvis I er med i en server, eller hvis I har en server, som der er lidt større end andre, og skal have lidt flere pakker end andre, det koster også nogle penge på Bycraft. Og lad os sige, at I skal reklamere for jeres server. Hvad gør I det? Livestreaming, det er selvfølgelig godt, men så skal I betale en XSplit-licens for at få det mest ud af jeres XSplit. Og alt det her, det skal I kunne finansiere. Og så tænker I, oh my god, det er lidt af en mundfuld, men prøv at høre. Jeg har nogle nemme tricks til, hvordan I kan gøre det her. For lad os starte med økonomi. Økonomi er en stor del af Minecraft server. Jeg har tre personer, som tager sig, eller i hvert fald hjælper mig med at tage mig økonomien for Timbercraft. Og det virker lidt åndssvagt, men det er fordi, at jeg skal have en person, der skal se alle dem, der kommer ind for Bycraft. Jeg har sat Nikki til det. Nikki har styr på alt, hvad der er med mit Bycraft at gøre. I kender min ven Nikki. Han er min grafiske designer, Nikki Games. Han spiller nogle gange ind på serveren, og han har lavet mit logo osv. Og han har også lavet min intro. Den spillede lige før den her video. Han er mega cool. Det føles forkert, folkens. Altså, hvordan kan I have tiltro til mig, som person, der sidder herude, måske helt ny på min kanal, og tænker, jamen, hvad fanden er det for en idiot? Han ved sikkert ingenting om server. Og hvad ved han egentlig om, og hvad ved han egentlig om Minecraft? I bund og grund. Måske skal du give lidt baggrundsviden omkring mig, før jeg kommer ind på det her, så jeg måske kan få lidt tiltro til mig. Det er noget, jeg vil komme ind på, i min anden episode, som handler om YouTube. Bycraft. Nej, det er slut om. Timbercraft. Undskyld. Beklager. Timbercraft er en server, der har kørt i 4 år. Jeg har 2 servere. Mars PvP og Factions. Jeg har haft serverne i alle 4 år. No problemo. Jeg har været der før Blox Danmark. Jeg har været der før My Little Creeper. Jeg er officielt en af Danmarks ældste servere.
En af dem. Så I skal ikke sige, jeg kender en server, altså. Det kan godt være, men jeg siger en af dem. Okay? Det gør mig ikke god til at have en server. God set. Nej, det gør mig en veteran inden for det her server community. Og jeg ved mange ting om det. Og tag nu imod min råd, da de måske er vigtige, for hvis I er nystarter inden for server, om I kan klare mustet eller presset, for det er et stort pres, I får. Men må komme ind på finansiering. Det er, det er en vigtig del af serverne, fordi at desto bedre økonomi har, desto længere kan køre server, desto mere fejlfrit kan køre server, fordi hvis der kommer et eller andet bump, lad os nu sige, det her det var, nu skal jeg sige no offense her, inden jeg siger det her, fordi jeg skal varme mine ord. Det her det er YouTube, og jeg ved ikke, hvem der kan kigge med. Og det her det er en myte. Jeg har ikke beviser på det, okay? Så I skal ikke tage mine ord, I skal ikke rage på mig, hvis det, I mener, det ikke er rigtigt. Det her det er en diskussion, der har kørt i lang tid, og nu kommer jeg bare ind på den. Minecraft. Et kæmpe stort community inden for Minecraft, som har to server, MyPrison og MySite. Jeg ved ikke, om de har flere, men det er de to server, jeg ved af. Det er nogle kæmpe store server med mange, mange, mange spillere. Der har været flere tusind spillere på om dagen. Det er kæmpe store server. De har haft et problem med deres elite-system. Så det er folk, de mistede deres elite. Og det raged folk naturligvis over. Det gjorde dem til det mest upopulære community whatsoever i lang tid. Jeg ved ikke, hvordan det står til dem nu, for det har jeg ikke tjekket. Men det er i hvert fald sådan, det var til den tid. Så nogle fejl skal jo ikke ske. Og jeg vil gerne sige til hvis der er nogen derude, der kender MySite. Måske en del af MySite staff eller andet, så kan jeg sige, det er ikke MySites skyld. Tværtimod. Fordi at sådan noget kan ske for alle og være. Selv den bedste. Det kunne ske for min server. Og det skal ikke rage over, fordi at det at have en server, det er et stort ansvar. Det MySite gjorde forkert, det var selvfølgelig, at de lød være med at give tilbagebetaling, så vidt jeg ved af. Det skal man gøre, fordi at hvis det her, det forekommer, så bliver folk sure. Og det bedste ved, at det værste ved, at folk er sure, det er, at ens community, server, ens sammensværelse, det bliver upopulært. Man er nødt til at have noget ind på det her. Og det gør man bare ved at give dem tilbagebetaling for alle de penge, de nu skulle have været væk. Og det kan godt være, hvis man nu har de her penge, så er man på røven. Og det kan godt være, at man faktisk er nødt til at lukke ens community. Og det har været problemet i en del kæmpestore og rigtig fede communities gennem tiden. Finansierende har simpelthen lukket deres community. Så hvis I har tænkt jer at starte en server, have økonomien i orden. Have nogen, I kan stole på, som der kan stå for jeres økonomi. Fordi at I kan ikke selv gøre det. Hvis I skal have en stor server, kan I ikke selv gøre det. Og det kræver også, nu skal jeg ind på det her med staff. Det kræver, at I har et godt community. Og med et godt community kræver det, at I har noget staff, som kan klare mustet. Staff er en rigtig stor del af et god server community. Og staff er personalet. Det er medejer. Det er admin. Det er moderator. Admin står by the way for administrator. Og det er folk, som der arbejder frivilligt for at hjælpe jeres servere. Og jeg vil sige på forhånd, alle dem, der er admins på mine servere, tusind tak, fordi I vil gøre det for mig. Det er fuldstændig fantastisk. Det er fænomenalt, at I gider at gøre det her for mig. Fordi at det hjælper mig som serverowner. Og hvis I er staff, vil jeg så hjælpe jer som serverowner. Klart, det vil. Altså, staffs går ind og håndhæver reglerne på server, som I gently sætter op for jeres spillere, så der ikke bliver tumult. Og selvfølgelig sørger for, at alle konflikter osv. det bliver reddet fra. Og naturligvis sørger for, at hele serveren fungerer 100%. Takket være staff, var det på, i hvert fald på min server, var min server intet. Så det skal jeg have. Tusind tak. Tusind tak for det. Er det bare mig, der synes, jeg er mørkt i min studie? Det skal jeg da nøffe, synes jeg ikke det? Nå, det var bare lige tidsspring. Men anyways, tusind tak for det, fordi I vil være staff på min server. Og jeg synes, at alle mine vil ansætte på jeres server som staff, det skal være nogen, som I kan stole på 100%. Som I ved, 100% er legit. De snyder ikke med deres admin. De respekterer dig. De vil gøre alt for at hjælpe dig. Og I skal være rigtig gode venner. Fordi at et godt venskab, det kræver, at det laver et godt community. Mine bedste venner og mig kører Temocraft alene.
Og for ikke til at løgn, min aller bedste ven, som hedder Oliver, kører proxy servers. Jeg vil gerne nævne efternavn, fordi at i hvert fald på dem, som har sagt, at det er i orden. I hvert fald fordi at det hedder de inde i mit spil på mit community. Og jeg har jo et gaming community. Og det er rigtig, det er en rigtig god idé. Hvis I har et gaming community eller måde på at reklamere for en server på den måde, det er fantastisk, fordi det skaber en rigtig stor omtale omkring en server. Oliver Kersner, min dejlige bedste ven for life, min allerbedste ven, han har det her proxy servers, og det hjælper mig stor big time. Han siger, at en gang, når han får en stor NAS-server med rigtig mange gigabyte RAM osv., må jeg få 8 server med 4 gigabyte RAM på hver, til mit community og til hans community, og til min sammensværelse. Og jeg kunne ikke takke ham nok, fordi han ville være så gammel at gøre det. Det er så fantastisk. Tusind tak, Oliver. Det er så super, at du gider at hjælpe mig med det her, og det er så super, at du gider, at Oliver brænder for serveren. Han har vist mig, hvordan man laver plugins, og jeg fatter nada. Jeg er teknikertypen, forstår du. Jeg er ikke den der programmertype, men jeg er meget stolt over, at han kan finde ud af det. Han kan programmere Java benhårdt, sammen med hans ven, Pechal. Ham kender jeg ikke navnet på. Ja, hvis jeg gjorde mig det selv, sikkert heller ikke nævne det. Han er den mest hemmelighedsfulde person, jeg kender. Han er også en rigtig, rigtig gavet programmør i Java. Så hvis I kan få specielt designet jeres egen plugins til jeres server, super idé. Det skal I bare gøre, fordi at det vil hjælpe jeres server, da I tager det faktum af, at I har, så vil have plugins på jeres server, ingen andre server har. Og lad os gå videre til noget lidt mere seriøst, vil jeg sige, for det er det allervigtigste, når I har en server, det er jeres community, jeres fællesskab. En god måde at starte et godt community på, det er ved at købe sig en TeamSpeak server, for det er fremmende. Det er fremmende, så er det vindet. En TeamSpeak server, den vil hjælpe jer med at styre på jeres spillere, så de kan snakke sammen, mens de spiller på jeres server, og sørge for at holde båndet mellem dem, måske skabe nogle bekendtskaber via server, og det er guld værd. Jeg vil ikke sælge mine venner for en milliard. Altså, en ven er en, som en, som man kan stole helt vildt på. Hvis man kan lave dem via en server, så har man et godt community. Og det har mine server gjort utallige gange. Og jeg synes, at det er at den bedste måde at køre på. Det er ved at få sin TeamSpeak server, få noget bekendtskab med nogle venner, der kan spille ind på en server, og skabe nogen, som jeg lige sagde. Det ville jo være fuldstændig fantastisk, for det er min server, den er blevet kendt på. Det er mund til mund, og det er ikke det der med, hvis der er nogen, der falder om og ved at dø. Nej, det er, jeg kender en rigtig fed server, og den har den her IP. Har du ikke lyst til at join her i eftermiddag, så kan vi sidde og spille lidt på min faction. Det er den slags, jeg tænker på. Det er guld værd, og det er det, som der skaber jeres community. Så hvis I kan gøre det, det er fantastisk. Altid noget, som hedder Skype, Viber, TeamSpeak, det er guld værd. Skaff det, sørg for, at server er fuld stand, og selvfølgelig det, der kunne skabe jeres server. Finish! Toppen af isbjerget, toppen af Toblerunen, det vil være et forum. Fordi at i et forum, der kan I komme med alle jeres ting på hjertet, for eksempel klager, magtansøgninger til prison server, etc. Og naturligvis hyggesnak på den ene og den anden led. Og unban for eksempel. Åh, jeg har fået ban uretfærdigt, må du ikke nok unban mig? Sådan nogle ting, det kan komme derind. Og det vil være, det kan I ansætte nogen til at sidde og læse. Det har jeg ansat nogen til at sidde og læse. Fordi det hjælper jer på rigtig mange måder ved at få positiv kritik og ved at få et feedback fra de spillere, der rent faktisk spiller på jeres server. Eller en hjemmeside i den sags skyld kunne også gøre det. Hjemmeside med forum og med downloads og sådan noget. Ligesom min. Det er fantastisk, fordi det skaber et community omkring jeres server. Og det resulterer i en god sejr. Så det sidste, jeg vil komme ind på her, det er noget, der hedder Buycraft. Hvis til dem af jer, der ikke har hørt om det, det er, når I skriver, skal også der buy ind på server og køber in-game items. På min server har det kun været omtalt godt Buycraft. Jeg har nogle moderate priser. Jeg kører tilbud mindst én gang om året. Og jeg har helt sikkert én gang om året, for ikke flere.
Og jeg har en masse kuponer, som man kan indtaste for at få rabatter og sådan nogle ting. Og det er noget, folk de gerne vil have fat i. En af mine planer, og nu vil jeg sige det til alle jer derude, så I også kan få en godt indblik i, hvad I måske kan gøre her. Det er at lave kuponer som Easter eggs. Altså gemme dem rundt omkring, så I kan finde, der står en kupon. Den kan jeg lige prøve at skrive og få lidt rabat. Det er godt sammensat. Det er noget, I kan gøre. Ellers, altså, er Buycraft jo i sig selv en rigtig god idé. Fordi Buycraft, den yder en god støtte til din betaling på din server. Og den yder en god støtte til at sørge for, at du ikke går konkurs i det her. Fordi hvis du har en server, så kan du rette dig med, at hvis du ikke har penge til det, så går du konkurs. Bum. Og hvis min server, den gik konkurs, så ville det være en katastrofe. Og for at det ikke skal være løgn, nu vil jeg gerne dele en tanke med jer. Det er det internt. Og det er det klassificerede information omkring min server, faktisk. Men jeg siger det alligevel, fordi at det her skal være et godt indblik i, hvor skidt det faktisk kan gå for serveren. Min server, den er faktisk ved at gå konkurs lige nu. Jeg har ikke nogen penge til at betale for den her måned, og jeg har ikke nogen penge til at betale noget som helst. Og det er fordi, jeg har modtaget rigtig mange donationer på den her server, på min server seneste måned, og I skal have så meget tak. Alle dem, der donerede på min server, tusind tak, at I gider at gøre det. Det betyder alt for mig. De fleste vil sige, desto flere det, desto donerer, desto bedre. Og jeg vil sige også det. Men så vil jeg også sige, at alle dem, der donerer, de fortjener kraftedme alt. Altså, på mine server der er det ikke sådan, ved hvad, donerer få bla bla bla. Nej, for donerer få det hele. Altså, I får altså fly, shop, extra permissions, sell hand, alt hvad jeg kan give. Og det gør I, fordi at I fortjener det. Alle dem, der donerer, de fortjener at få ekstra. Sådan har jeg det. Og sådan bør I også have det. Fordi et ekstra er godt. Ekstra det sørger for folk, de donerer. Ekstra det sørger for folk, de kan hjælpe med at finansiere serveren. Men det har ikke helt været nok, fordi jeg har lavet en fejl med min Buycraft, eller slået med min PayPal-account. Det har været skyld i, at jeg har betalt nogle af de penge, I har betalt mig, til noget personligt. Og jeg beklager utrolig meget, og det har været min egen tanketorsk. Fordi den PayPal, som jeres penge går ind på, den bruger jeg til at betale min server, men jeg bruger den altså også, hvis jeg skal betale ting som til mit YouTube og sådan nogle ting. Og jeg skal betale noget til mit YouTube, det er mit XSplit, for at sige det rent ud. Og til dem af jer, der kender XSplit, så er det lidt dyrt, og jeg betaler alle pengene væk på det. Og der tænkte jeg, oh no, kan jeg lave det om på en eller anden måde? Så tænkte jeg, at jeg kunne tage 180 kroner fra mit kort og putte ind mit Mastercard. Men så tænkte jeg, ej, det duer bare ikke. Det her duer bare ikke. Jeg kan ikke nå det. Det er for sent. Og det har været resulteret i, at min server muligvis er ved at gå en konkurs. Det har været den dummeste beslutning, jeg nogensinde har taget, og jeg har været, shit. Men bare rolig, jeg kommer altid godt ud af det. Min server kører det 4 år, den kommer kraftedeme også til at køre 5. Tro mig. Og jeg kan jo sikkert få, at det her det er en gang, det er sket nogensinde. Og det kommer ikke til at ske igen. Fordi at jeg har tænkt mig at lave nogle, inde på PayPal kan man lave mapper og sådan noget. Så vil jeg lave mapper til pengene til min server og sådan noget, så jeg ikke kommer til at bruge dem sådan noget her. Fordi jeg kommer til at bruge dem, fordi det ligger som først for. Jeg har indtastet mine kortoplysninger som så vanligt. Men selvfølgelig tager den på min PayPal account først. Det havde jeg jo ikke tænkt. Så det skal I også huske, folkens. Problemer kan ske. Og I skal altid prøve at komme ud af dem på den bedste måde muligt. Whatsoever. I skal tak, fordi I så med på den video. Næste gang vi ses, som er på fredag allerede. det er morgen. Fra den her video bliver lagt ud altså. Der handler det om YouTube og hvad I bør gøre, når I skal starte jeres egen YouTube. Og jeg ved godt, at jeg ikke er forholdsvis kendt YouTuber, men altså, jeg er da begyndende YouTuber. Og det kvalificerer mig nok til at kunne, jeg er da YouTubet i 2 år, det kvalificerer mig da nok til at kunne uddele min viden med jer. Men jeg holder ikke. Og vi ses altså næste gang, og tusind tak, hvis I gider os med på den her video, by the way. Like, comment, subscribe, del med jeres venner, og join min server, hvis I vil. Nu har jeg hørt så meget godt om den. Den IP'en, det står i descriptionen, sammen med link til min hjemmeside og det hele. Og inde på min hjemmeside på et tidspunkt, der vil jeg lave en, sektion. Kun for de her videoer, og for det her show. Og det vil handle om alt muligt. Det er et slags talkshow, og så en gang imellem, hvis jeg har nogle venner på besøg, kan det være, at de joiner mig ind. Det er en ny idé. Og I må gerne skrive, hvad I synes om den i kommentarfeltet, så snakker vi om det. Vi ses alle sammen. Ha' det godt.